Velkommen til Trabante Karambole. Vi skal i dag se en kamp mellem Allan Lys Jensen fra Næstved Billardklub og Tony Carlsen fra Grøndal Billardklub. Og vi kan se på gennemsnittet, at Tony Carlsen er noget højere, har et noget højere gennemsnit. Og vi må også sige, at han er stor favorit i den her kamp. Og det blev så Tony Carlsen, der vandt retten til at lægge ud. Han har hvid stødbald gennem hele partiet. Skal ramme den her rød bal, og så rundt i mindst tre bander. Og som vi ser her, ramme den gule, så får han et point. Og der bliver spillet til 50 point. Meget sikkert udlæg. Spiller rød i position. Er ikke helt ukompliceret her. Hvid ligger længere ude fra den lange bande end den røde. Det vil sige, at han skal lige løse problemet. Vil jeg også spille kort? Det bliver lidt for kort. Så kun et enkelt point i udlægget, det er faktisk temmelig lidt. Han havde problemer med at slippe fri her rød her også lidt. Det bliver alt for kort. Og så Allan Lys Jensen. Hans problem i den her kamp er, at Tony Carlsen er en meget, meget stærk spiller. Og der ligger Allan et stykke fra. Så hvordan han skal kunne have en chance i kampen, ja, hvor den bliver en lille smule for kort, så skal han gøre ligesom her, hvor han ligesom prøver at lægge noget meget vanskeligt til Tony Carlsen. Men omvendt, Tony Carlsen er så stærk, så han har ligesom evnen til at bryde igennem, selv på meget dårlige overblik. Så Allan Lys, han skal spille noget, der ligner sin livskamp for at kunne have en reel chance her. Jeg skal Tony spille på tværs, og der er ikke så meget at ramme efter. Han skal jo have to gange lang bande, og så ramme den korte bande lige inden rød. Og der er ikke meget at ramme på. Og dommeren er nede og kigge, og den er bare god nok. Her ser vi allerede det første eksempel på, hvor fantastisk en dygtig spiller som Tony er. Den absolute top i Danmark. Og se, også blødt og behageligt. Meget karakteristisk for Tonys spillestil. Spiller som regel, så han kan komme afsted med det. Med et blødt tempo, så han lander meget tæt på den sidste bal, og her rød. Spiller en ikke helt nem kvart. Meget tyndt snit. Ja, bliver lige lidt åben nok. Men der var heller ikke, altså det var en vanskelig vinkel her. Det bliver alt for åben. Jeg ser, Tony, han spiller altså også med omtanke, altså dækker af, som groft set består i, at hans egen stødbald og den røde ligger ned i den ene ende, og gul så op i den anden ende. Og gul ligger godt nok noget tæt på her, men stadigvæk har han det problem, eller den her, at han skal ligesom finde en løsning. Det gjorde han ikke her. Spiller på tværs. Og så tror jeg, at han skal ned og have fat i kort bande. Det kommer han også med, bare for tidligt. Så man kan se her, ligesom efter tredje bande, så kører gul ligesom vinkler ret på bordet. Han kom for tyndt på. Også et meget vanskeligt oplæg, han havde her. Til gengæld vender spillet her en god bal til Tony. Den bør han kunne lave. Også selvom rød ligger sådan lidt dårligt dernede i pressebanden. Er ikke så stort et mål, men prøv at se igen her med blødt fint tempo. Vil jeg også spille kort? Så har han heller ikke problemer med den gule, der kommer der.
Ja, han ligger knap så godt her, fordi jeg kan se, at hvid ligger længere inde ved den lange bande end den gule, og det vil sige, at han skal gøre et eller andet for at gøre den kort nok. Den var der. Den var godt nok tynd. Se, jeg stod hårdt for simpelthen for at tvinge ballen til at blive kort nok. Og det gør, at der er knap så meget styr over det. Han kunne for eksempel slet ikke spille med det meget afmålte tempo, han normalt gør. Her var han tvunget til at støde hårdt. Her skal han også lidt ud på overdrevet. Tyk på venstre side er rød, og så meget, meget kort. Og så finde banden der. Men det gør han ikke. Det var også... altså problemet er, at den ligger til at blive for lang. Og han var ikke i stand til at gøre lige præcis nok til, at den blev kort nok. Sådan... Noget lav score her til at starte med. Også et dårligt oplæg her til Allan. Kan spille rundt her fra hvid, men den skal være rigtig, rigtig lang. Ja, han får kontra. Det var det helt store problem her. Hvordan han nogensinde skulle undgå det kontra der. Se, hvid vil automatisk rende på tværs. Og der er store chancer for, at den kommer i vejen, hvis man ikke kan kontrollere det, og det kunne han ikke. Og igen en fornuftig ball her til Tony. Ja, han ligger inde i vanden. Det er derfor, han kommer til at kikse der. Det er ikke ret tit, man ser det. Så selvfølgelig er det ikke særlig godt spillet, men det var fordi, at hans stødbald lå inde i banden. Ikke særlig behageligt oplæg. Ja, det sniger lige forbi. Allan har haft vanskelige oplæg. Den er også svær, fordi den første korte bane, han rammer, der er han meget tæt på hjørnet. Så den mindste afvielse der, det forstyrrer ligesom den bane, som støbballen kører rundt i. Så det var ikke noget godt oplæg, det var meget svært. Så vi ser et kunststød her. Meget, meget fornemt spil af Tony Carlsen. Det er rent trylleri, det her. Masser af med at løbe. Så slår den en bue og kører tilbage to gange i den korte bande. Og med lang bande, så når han jo op på de tre bander. Det er eminent spillet. Fantastisk teknik, som den her mand har. Det er dansk billiard, når det er allerbedst. Spiller forbandene. Skal lige ramme på den side af gul, der vender over mod rød. Det gør han helt perfekt. Fremragende spil. Og hans problem her var at få den lang nok. Og stadigvæk præcis. Det var helt perfekt. Så Tony her fra starten. Og Allan slet ikke er kommet på tavlen, det er ikke fordi 6 point i 5 indgang, det er bestemt ikke super imponerende. Spiller rundt her, og så kommer ned i kort og skal bakke ud til rød. Det er ligesom om Tony har ikke helt styr på vinklerne her, har brændt af kvarter, og nu har jeg den her. Den er faktisk ikke så svær, som den kunne se ud til, fordi
Han får presset alt for langt. Han er faktisk noget for langt. Ja, det er jo ikke godt det her, fordi en ting er, at han på den måde, han skal gå på tværs, der skal han jo tyndt på den hvide der, men han ikke sørger for at undgå, at den render ned i direkte ned i rød, det er ikke alt for godt. Han skal helt ind i hjørnet her. Det kommer han ikke. Det er problemet, altså gul ligger forkert her. Det ligger svært. Den eneste måde at lave pointet på er, og det lykkes slet ikke, han rammer jo en halv diamant fra hjørnet. Han skulle være helt inde i hjørnet for at få det til at passe. Det kom han ikke. Prøv at se igen, altså Allan Lys har fået meget vanskelige baller. Ja, men det er heller ikke helt godt spillet, fordi rød ligger faktisk rigtig, rigtig, rigtig godt her. Udgør et stort mål. Kommer for langt ned der. Altså han kunne både være kommet direkte på rød og inden for banden, hvis den ikke havde været så lang. Det er da sjældent at se en topspiller, som Allan der. Tilhørende og strække i den billede, at have 0 point efter 7 indgange, efter 6 indgange, det er ikke så vanligt. Se her, et fantastisk flot stød. Lige forbi rød der, og ned, og med effekten der, lige at vende rundt og få sine tre bander. Meget, meget fin stødteknik, som han viser her. Som sagt, Tony Carlsen er stor favorit, og det kan, ud over hans kæmpe store erfaring, så må man nok tilskrive det simpelthen, at hans stødteknik er væsentligt bedre end Allans. Jeg ser igen her, triller blødt og roligt, men han slipper godt nok ikke særlig heldig fra det. De her kvarter her, han har godt nok brændt et par stykker, men se her, lige midt i maven på gul, meget, meget sikkert. Ja, han kigger på sådan et, han er højrehåndet, han kigger på venstrehåndsstød, og så er der en ældre prøve den her. Den er rigtig, rigtig svær, fordi rød ligger inde i banden. Den duede ikke, han ramte gul først, så fik han kun 2 bander. Kommer lige lidt for tyndt på. Men der var jo helt klart heller ikke ret meget plads med gul. Så er der måske en åbning her til Allan. Det er da en af de bedre baller, han har fået at kigge på. Får lige fat, og så bliver nålet slettet på tavlen. Det er jo ikke så dårligt set med Allans briller, men prøv at se, hvor usikkert det er. Den er godt nok ikke super nem, fordi rød lå sådan meget langt inde ved banden, så han skulle have et temmelig kraftigt enkelt på, men her en flad kvart, eller halvflad kvart, kan man måske kalde den. Det er meget fint lavet her.
selvom vi nu har snakket analyst ned til ikke at kunne følge med Totti Carlsen, så er det også på den måde, at Allan, han kan sagtens lave nogle rigtig pæne baller, som han gør her. Problemet er ganske enkelt, at der er for langt imellem dem. Og så en rigtig god ball her. Vi ligger godt nok ind i banden, men det er en god kvart her. Ja, og den får han ikke med. Det er næsten forskellen på de to spillere. Bliver for kort her. Men den er godt nok tæt på. Det må vi give den gode Allan. Den smyger sig lige forbi. Se her. Meget, meget sikkert. Men en ting er, at Tony laver pointet, men... Og se, det er meget, han går meget tykt på gul. Altså, det er virkelig, virkelig et kontrolleret stød. Der er flere muligheder her. Det nemmeste, det ser ud til, det er det, han gør her. Han går tykt på rød og kører hele vejen rundt om bordet. Problemet er at få den langt ned. Og så kommer han her ned og vender kort. Og så bakker den op. Helt perfekt. Faktisk et rigtig godt stød her af Tony, fordi det var... Den skal både være lang. Han får den rigtig lang her. Og så skal den samtidig have kraft nok til at kunne bakke op her. Se, dommeren er henne og nærestuderer. Han sidder normalt ved et bord og holder øje med scoringen og opdaterer en tavle, der hænger op på væggen med point på, så tilskuerne også kan følge med. Men i nogle situationer kan han lige finde på at rejse op dommeren der og lige se, om der er en fin tynd berøring, fordi det kan man. Ikke nødvendigvis se fra forskellige vinkler, så han går hen det rigtige sted. Så det var faktisk rigtig smart spillet her af Tony. Så hans store problem her, det er gul ball. Og den vælger han at spille præcis så tynd, så når han kommer rundt her ind i hjørnet, det går lige, så er gul parkeret helt ind i hjørnet, så den ikke kommer i vejen. Og det var helt bevidst. Det var rigtig flot lavet. Også en rigtig god ball her. Og også sikkert. Nu har Tony fået i gang i sit spil. For en ting er, at det indtil nu har været sådan et meget taktisk spil, hvor de to spillere har givet hinanden dårlige baller, og så returneret med dårlige baller. Der kan man sige, at det har Tony Carlsen helt klart vundet. Er jo langt foran, men nu er han i gang med det, som jeg vil påstå, at han helst støtte. Simpelthen bare at lave en frygtelig masse point, når han kan komme afsted med det. Også en rigtig god ball her. Lige midt på gul. Sikkert lavet. Det var så hans femte point i den her serie. Allerede her i starten af kampen med at skabe sig et stort hul foran med 11 point. Men det spørgsmål er, om han kan se rød. Det kan han åbenbart. Helt perfekt. Og det her med, at han lander sig blødt på den sidste ball, i stedet for, hvis han havde stødt hårdere her,
Så i det øjeblik, han rammer den gule, så skubber han også den gule væk. Og jo længere væk han skubber den, jo mere risikerer han, at det bliver vanskeligt. Så ved at ramme blødt der, så er chancen, sandsynligheden for, at der ligger en god bal, det bliver meget, meget større. Fint snit her. Ja, og det er sådan nogle kvarter her, det er en mester i at lave, den gode Tony. Den er ikke nem. Fint tynd snit, og så skal det hele lige passe. Og det gør det. Så det var det 7. point i serien. Så det vi er allerede oppe på en stor serie. Den er svær her. Spiller rundt for kort. Og så skal det lige passe. Ja, så gik den ikke mere. Men gode 7 point. Og allerede en kæmpe føring på 13 point. Og vi er kun i 8. indgang. Det er, hold da op. Det må ikke være morsomt, der hedder Allan lige i øjeblikket. Og igen, der er dækket af. Man kan sige, at det er næsten den omvendte verden. Det er analys, der plejer at betjene sig af de metoder med at ligesom prøve at lave penge på det, der ligger, og så dække af for resten. Ja, det er rigtig godt spillet her, Allan. Sådan en kvart der på langs af bordet, det er ikke nødvendigvis det nemmeste. Men det er et af de problemer, der er. Altså nu løser han jo her og får lavet en bal, der dækket af og får scoret. Men problemet er, at han har svært ved at lave point, så han kan ikke lægge godt op til sig selv. Her ligger der en svær bal. Ja, forsøger at spille som tre bander i hjørnet. Altså lang, kort, lang bande. Og så med effekten. Og så kommer han tilbage i den lange bande. Og så skulle han have ramt rød på den anden side. Og så glide ned til gul. Det var faktisk smart nok, men nu må sige, at han var slet ikke i nærheden. Der er muligheder her til Tony spiller rundt. Vælger at spille langt. Spørgsmålet er, om han kan få den langt nok. Det kunne han ikke. Og hemmeligheden i det her stød, selvom det ikke kommer, det er at undgå at få kontra på den røde. Det lykkes ikke. Jo, det lykkedes at undgå kontraen, men det var så problematisk, at det ødelagde pointscoringen. Ja, en knap så svær bal, som det ser ud til. Vi ser, han spiller med masser af effekt set fra Allans side, højre side. Og så kort, lang, kort bande, dubler den korte bande. Jeg skal bare sørge for, at den er lidt tynd. Rimelig overkommelig point, og også meget, meget sikkert lavet. Den er ikke nem, den her. Meget fint lavet af Allan her. Den var måske ikke super svær, men
Men Rød lå ligesom lidt uden for det naturlige, og det problem, det får han løst meget fint. Og her er også et eksempel på, at Allan, han kan altså også godt finde ud af, at de kører rundt, og så lader den blødt på den sidste valg. Det er faktisk også en del af hans spillestil. På den måde minder de to spillere faktisk lidt om hinanden. Vorskeren er selvfølgelig, at Tony nok, totalt sagt, er bare meget bedre til at gøre det. Vi ser her et eksempel. Ja, der er et lille hul der. Men det er simpelthen upræcist. For ikke trukket nok, han skal ramme. Rigtig nok med banden der, men den bliver for lang for ham. Så stillingen 15-5. Solid føring, ikke afgørende endnu. Men, og vi kan se, halvanden i snit til Tony, og kun 0,500 til Allan Lys, men han, skal jeg så retfærdigvis sige, fik også en helt forfærdelig start, hvor han overhovedet ikke fik noget at kigge på, og brugte 7 indgange bare for at få sit første point. Meget ambitiøst. Får ikke effekt nok i. Står og kigger lidt. Det var faktisk sådan, kan man sige, efter Tony Carsons standard, så var det noget langt fra. Men det var også et vanskeligt design. En okay mulighed her til Allan. Meget fint lavet. Også med fint tempo. Og ser vi altså, hvorfor Allan er nået frem til finalestævnet her, som er de bedste i Danmark, toppen af den danske trebandede scene. Kan også være pæne stød. Flad kvart her. Der er ikke så meget plads over ved rød. Men det løser han ganske, ganske glimrende. Nu er han ligesom kommet lidt i gang. Ja, han er heller ikke heldig her, fordi han vil nok helst have spillet for hvid. Det kan han ikke rigtigt. Så. Men der er også mulighed her, hvis han kan få den kort nok. Ja, fint. Allans tredje point i serien. Den er heller ikke helt dårlig, den her. Vender hernede i hjørnet, altså spiller kort. Ja, det er ikke godt, det der. Bliver alt for kort. Hvor godt man kan se, at han er oppe og ligge lidt her på bordet, men han kommer alt for tyk på. Han kan jo tillade sig at køre ned i kort bande og så bakke op på rød. Så det, den bliver så kort der, det var. Ja, det var ikke godt spillet. Og så er Tony dækket af, men der er en mulighed for lige at lave sådan et snake shot amerikansk, for at han spiller der og tilbage og ligesom vender, bugter sig som en slange. Meget, meget godt spillet. Lidt en standard løsning for de her spillere, fordi den situation, hvor de to øvrige baller ligger sådan klumpet sammen dernede på den korte bande, der er sådan typisk dækket af. Der er den løsning her, den optræder tit, og derfor der er spillerne faktisk temmelig dygtige til det. Det er sådan en, kan man sige, en slags standardløsning. Det her var ikke en standardløsning.
Og hele problemet det er, at vi kan se her, at Rød ligger alt for tæt ind i vanden. Det er super vanskeligt, det han forsøger her. Kommer for tyk på. At han har problemer med kontra, altså han skal sørge for, at hvid er væk. Det er jo derfor, han lavede om på det, han ville. Han valgte at gå tykkere på, og så lidt mindre effekt. Og det er jo så det, kan man sige, at de dygtige trebrændespillere er i stand til at gøre det der, at de kan spille. Det samme design, altså både tyndt med mere effekt og gå tykkere på den ball, de først rammer, og så med lidt mindre effekt, og så stadigvæk kontrollere det, så det giver point. Også fint her. Nu er det ligesom om, at Allan er ved at komme lidt tilbage i kampen. Nydelig point, men han slipper ekstremt dårligt fra det. Han er nødt til at spille på tværs. Det er så til gengæld knap så vanskeligt. Medmindre han vælger at gå direkte. Altså den ene mulighed er at spille tre gange på tværs med lang bande, og så stille og roligt arbejde sig ned til Rød. Den anden mulighed, han ser ud til at vælge her, det er at spille lige derovre i hjørnet. Og det gør han. Ganske fint. Det er et meget, meget flot stød her, Allan. Han skal helt ned i hjørnet der. Og så lige få den sidste bande ind Rød. Meget smuk stød af Allan. Nu var han faktisk kun 5 point bagefter. På et tidspunkt var han betydeligt mere bagud. Så laver han sådan en fejl her. Fordi problemet er, at det er en fejl, det er fordi, han burde kunne forudse det her. Han burde kunne forudse, at den retning, som hvid har, at der skal den enten på den ene eller på den anden side af Rød og beslutte sig for det, det får han ikke gjort. Så på den måde er det næsten over i den boks, der hedder Sjusk. Og her ser vi præcis, det er super flot spillet, her ser vi præcis, hvad problemer Allan Lys har. Ideen i det her oplæg er, at Tony ikke skulle kunne lave point på det, og så ville Allan få en ny chance. Men Tony han er så stærk, så han laver den. Og det gør jo så lige pludselig den her idé med bare at dække af, og så sker der ingenting. Den holder ikke så godt. Til gengæld slipper Tony dårligt fra det, fordi vinklen på Rød er helt forkert. Han spiller en kvart. Tæt på kontra. Men den bliver lige åben nok. Og se, at der er store problemer med at bare komme ud af hjørnet, uden at være her meget tæt på kontra. Meget problematisk stød. Nu åbner han op. Der ligger et rigtig god ball her til Allan. Den skal han kunne lave. Det er simpelthen ikke godt, når han kommer alt for tykt på.
Ja, han står og kigger, men det må vi bare tørt konstatere, det var ikke godt nok. Og der var også noget ærgerligt for Allan, der var lige præcis kommet noget mere ind i spillet, og så kan gå til bordet og kigge på så god bal, og så brænder han. Ja, nu brillerer han, den gode Tony. En flad kvart på langs af bordet, og blødt og behageligt over på rød. Det her, det er meget, meget, meget fint spil, det her. Se, hvor præcis det er. Eminent spil, ganske enkelt. Og hurtigt videre. Typisk kendetegnende for sådan en seriespiller, som han jo i virkeligheden er, Tony Carlsen. Han bruger ikke meget unødvendig tid på at kigge på noget. Han koncentrerer sig om at lave stødet. Problemet her var at få rød væk, og det lykkedes. Det var det, han kiggede efter. Ligger knap så godt her. Ikke nogen gode muligheder for gul, men det er han tvunget til, fordi rød, det er nærmest endnu værre. Rød ligger helt forfærdeligt her. Tæt på banden. Langt væk fra hjørnet. Den ser for lang ud. Men hov, den får fat i gul, og så kommer den. Ja, Tony han vinker pænt undskyld, fordi det var jo så et heldigt point her. Og det er også helt utroligt, altså den ser ud til at være alt for blød. Det er det her tempo, han har. Og så prøv at se her, nu rammer han lige præcis gul, som gør, at den får den vinkel over til rød, som han egentlig manglede. Og vinker lige ned til, ja, det, han er lukket helt ind her. Det er sådan lidt en, eller det er en kultur, man har i trebande karambola, man i det øjeblik, man får et heldigt point. Så giver man ligesom tegn til modspilleren, at man anerkender, at det var heldigt. Meget snedig løsning her, men den lykkes ikke lige præcis helt. Også et svær vinkel, han har her. Jeg skal have fat i gul, men på den anden side. Kommer du med lige presse for langt. Ja, det er ikke godt spillet, fordi den bør han kunne lave, men på den anden side, man kan godt forstå, hvad der skete. Han havde så store problemer med, at han skulle tygt på rød for at undgå at få kontra. Og ved at gå tygt på, så blev den også længere, og så blev den så bare for lang. Ja, eminent her af Tony.
Ja, det var jo noget heldigt for Allan, fordi i og med Tony han kiggede sig her, så blev spillet ligesom åbnet op, og så der skal han finde en eller anden mulighed, står og kigger i vinkler her. Det er også en forskel mellem spillerne. Tony han er noget hurtigere til at kigge vinkler. Og igen her, der laver Allan en fejl og spiller, ja, det der hedder så bal 2, ikke? Altså stødballen bal 1, og så den her hvide her kommer for tyndt på. At han ikke overvejer, at han risikerer lige præcis det, der sker, da han rammer rød, fordi resten af gul så ud til at passe ganske, ganske fint. Det er helt klart en fejl. Spiller på tværs her. Kræver eminent stødteknik, og det er lige præcis det, som Tony Carlsen han har. Prøv at se, hvor fint den vender her. Fantastisk spil. Det ser måske meget enkelt ud. Det er overhovedet ikke. Lige få det til at passe af den rigtige effekt, så han lige smyger sig ned og får fat i banden. Det var den tredje bande. Og her skal han lige trække noget i den for at få den lang nok. Ja, det er helt perfekt. Det kører rigtig godt for Tony her. Laver et par små fejl i starten af kampen. Nogle fejl, som han strengt taget ikke burde lave, men det er ligesom om, han har virkelig fundet melodien, og selvom Allan lige kom tilbage for et kort øjeblik, så er han igen nu her bagud med 12 point. Uha. Den smutter midt imellem det hele. Meget ukarakteristisk. Tony plejer at være super skarp på de der kvarter der. Så det er helt mærkeligt at se ham lave et kiks, fordi det er så uhyre sjældent, at han gør det. Ja, på tværs kommer. Han skal selvfølgelig tyndt på, fordi nu vil han ikke lave det samme nummer igen med at smide hvid ned i rød. Men det er ikke præcis nok. Det her er til gengæld præcis nok. Se, hvordan han kontrollerer den gule her. Det er faktisk vildt godt spillet. Selv besænket var måske nok ordinært, men at han var i stand til at kontrollere den gule der, og at den ikke rendte over i rød, det var ligesom det, der var det centrale. Kan ud og spille flot stød ind i den første lange bande her med masser af højre skæv set fra hans side, og så vender den ud, der og se hvordan der er masser af effekt, så den åbner sig. Den var ikke nem, den her. Det er, at han kan finde den gule så præcist. Den ser ud til at ville gå forbi her, men så åbner den sig lige præcis over og får fat. Eminent spil af Tony. Går på tværs her. Meget sikkert. Men hold da op, nu ligger det der helt forfærdeligt.
Se, Rød har lagt sig ind i hjørnet. Der er et lille mellemrum mellem Gul og Banden, og der kan, hvis han spiller ind i Banden først og ligesom går bag om Gul. Og det gjorde han helt perfekt. Og så han forbandte. Hold op, hvor var det godt spillet. Fordi han skal også styre, normalt så den bliver alt for kort, så han har sådan en effekt i for at få den til at strække sig. Det er super, super, super spil af Tony her. Hans fjerde point i serien. Ja. Spiller en kvart her, men kan han få den lang nok? Ah, hvor smart. Så spiller han rød ned i hjørnet der. Fabelagtigt. Han har problemer her. Hvad skal han gøre rød? Og så laver han det nummer med. Og lige at få den til at passe med at være nede i hjørnet, når hvid kommer snært forbi. Super spil. Flot, flot kontrol. Nu skal vi se. Den her, der skal være lang. Ja, helt perfekt. Og super position. Det var hans 6. point i serien. Skal lige, hans venstre hånd skal lige sørge for ikke at røre ved rød, så bliver han dømt fra bordet. Også sikkert lavet. Jeg er ude at svinge lidt her med lidt for kraft og fart for at få den kort nok. Går han over og spiller med venstre hånd. Han skal ned og finde den tredje bande lige før Gul. Ja, point nummer 8 i serien. Det er rigtig stor serie, han får gang i her. Og det er rigtig godt spillet at se her med, man kan sige, den forkerte hånd. Den uvante hånd. Lidt fra den. Den ligger ikke helt så nemt. Det ser ud til, at han vælger at gå tyk på og køre rundt. Ja, han kom for tyk på. Det bliver faktisk en medløbsstød. Det er også derfor, den får kontra. Men en super serie på 8 point. Og det var da... Altså, det er en rigtig stor serie. Og det var noget, der rykkede på tingene. Nu er han foran med 20 point. Og så er det lige før, vi begynder at sige, så er der ikke rigtig nogen chancer for Allan Lys. Han skal virkelig hive nogle nærmest uhørte mirakler op af hatten for at kunne lave om på det her. Og det gør han ikke på den der måde der. For en ting er, at den ligger til at blive for langt. Han kom for langt ned i hjørnet, ikke? Men så skal han jo ligesom kunne kompensere. Han stod for meget i toppen. Og måske lidt for meget gennemført stød. Ikke hurtigt nok stød til at få den kort nok. Ikke alt for den ball her til Sonny. Ja, sniger sig lige forbi. Ja, vi kan se, hvor utroligt tæt det er på, men
Det var så heller ikke det nemmeste, fordi at Balto lå inde i banden. Allan har store problemer med hvid her, at den skal undgå at ramme rød. Og så bliver det i stedet for til, at den rammer gul, men den så også alt for kort ud alligevel. Og det, den kontra der, det gør, at der i princippet er en åben ball her til Tony. Og så masser af effekt. Ja. Fornemt spil. Ja, alternativet til at bruge venstre hånd, det havde været en mulighed, det er, at han spiller bag om ryggen. Det er ligesom, kan man sige, en stil, man brugte meget i, undskyld udtryk, gamle dage. Så skete der en udvikling inden for spillet, hvor den kommer jo heller ikke her. Og det er fordi, vi kan se her, altså han kan fint støde her bag om ryggen. Det ser jo sådan meget akrobatisk ud. Og det er også lige præcis det, der gør, at den ikke kommer. Og det gjorde man meget i gamle dage, fordi der havde man ikke tænkt på, at det der med at skifte hånd, kunne være nogen god idé, for umiddelbart, når man gør det, det virker simpelthen som om, at det er helt umuligt. Og det skal man simpelthen træne i for at spille sig op til at kunne spille med den ligesom forkerte hånd. Men det er i moderne top-billiard, altså på den internationale scene, der er det helt almindeligt, at folk er temmelig dygtige til at spille med, hvad kan man sige, den modsatte hånd. Så der har tingene ændret sig gennem tiderne. Jeg skal forsøge at gøre den flad. Den bliver så for flad. Vi så tidligere, at Allan Lys havde en tilsvarende ball, som blev for lang, og her er så en, der bliver for kort. Som viser noget om, at det er svært at tvinge sådan en kvart væk fra det, den, kan man sige, naturligt ville gøre. Det er vanskeligt rent teknisk. En sikker kvart her til Allan. Han har også godt brug for dem, er nu 20 point bagud. Det er jo... Det er stort set håbløst. Det kan vi lige så godt være ærlige at sige. Det er... Også med den forskellige spillestyrke, så er det helt umuligt at se Allan Lys komme tilbage. Så herfra så er det sådan set bare et spørgsmål om, hvor meget han taber med, ikke om han taber. Ja, helt kiks. Faktisk så meget, det er svært at se, hvad det var præcis, han ville. Jeg gætter på, at han kommer alt for tyndt på. Det var i hvert fald... Ja, undskyld alle, men det var flere kilometer ved siden af. Karakteristisk Sonny Carlsen stod helt ned i hjørnet, og så lige lidt mindre end fuld effekt. Og se, detaljen der, altså han
i stedet for at forsøge at gå direkte på gul, så spiller han den naturlige vinkel, som er at lave den lang og komme ned fra den korte bande som sidste bande. Ja, han er ude på overdrevet her. Den bliver også for kort. Og når jeg siger, at han er ude på overdrevet, så er det simpelthen fordi, godt nok skal han jo super tyndt på for at få den lang, men han skal også have gul væk, og derfor så er han nødt til at gå lidt tykkere på, som så igen gør, at den lige nuagtigt ikke bliver lang nok. Så ja, det var lidt et eksperiment, det der. Eller han kigger på en forbande. Skal have fat i rød, og så den halvdel af rød, der vender over mod hvid, og så vil den automatisk svinge over og give point. Og det gør han jo ganske fint. Meget fint på spil af Allan her. Og så viser, hvor dygtige de er til de her forbander. Også godt point her. Ja, det er problematisk, det han har gang i her, fordi han er nødt til at gå så tykt på hvid, at den ikke rammer ind i rød. Men det gør jo så omvendt, at gul ligesom taber farten, og det er derfor, den ikke når rundt. Vi kan se det her, hvordan han er nødt til at presse den hvide. Og der er slet ikke fart nok her. Et trækstød. Helt perfekt. Helt perfekt er det. Lad os få tydelig fornemmelse af, hvordan han stod. Vi kan ikke se pointet her. Der står, han og dækker jo. Men vi ved jo, at den kom. Men rigtig god stødteknik havde han her. Og nu laver han noget smart. Han laver en medløbs, så skal vi kalde det, tre bander hjørnet. Og selvom den ikke kommer første gang, så kommer den der bagfra. Fantastisk spil af Tony. Det er på det med, at han slipper også afsted med gul. Sørger for, at den ikke kommer af vejen. Det var, altså det er det her. Den her fantastiske stødteknik, han har, den mand her. Og det er et tegn på topklasse. Ja. Til synligheden er en nem ball, men det er det ikke. Og se, han skal støde hen over gul. Det må vi tilskrive, det er det, der gør det. Så kommer han lige lidt for tyndt på, og ja, der skal ingenting til, så render den, bliver den alt for åben. Trækstød. Og så kommer
kommer den ned her, og så falder den ud. Men det er lige præcis ikke godt nok. Det er godt at være et meget stort trækstød. Og trækstød, det er altså ikke nødvendigvis det nemmeste her i verden at spille præcist på. Men problemet var simpelthen, at han fik ikke givet nok. Ja, jeg kigger på en forbande. Det er meget usandsynligt, hvis han nu lykkes med at snitte gul på den rigtige side og så over mod rød, så er det mest sandsynligt, at den går over i den lange bande og så ned på rød. Men han får ikke fat i den. Ja, vi kan se her, det var så ikke mange millimeter, der manglede der. Ja. Det kunne han mærke med det samme, den gode alder. Det skal retfærdigvis siges, det her det er bestemt ikke det nemmeste. Rød lå ikke godt på nogen måde. Det gør den heller ikke her. Skal ligesom tyk på, og så køre på tværs af bordet. Og så ned og finde den røde der. Ja, det kunne han heller ikke. Det var også et helt forfærdeligt oplæg. For ikke givet nok. Alt andet nede og kigge på en forbande. Hvis han spiller lang, og så den korte bande ind under hvid. Så vil den gå tilbage i kort bande, den tredje bande, og så hen til rød. Men den skal rammes godt. Ja, det lykkes, han kommer bare for langt ind under. Så bliver den for tynd og når ikke tilbage i den korte bande. Og se det her, og det her kan vi også se, hvor svært det er at finde det rigtige sted. Og faktisk ikke super langt fra, det så godt nok sådan ud, men det var det ikke. En åben bal til Sonny, men ja, det ser ud til, at han går tyndt på, og så vil spille den kort, og det ser svært ud. Det er svært ved at få den kort nok. Ej, han kommer heller ikke helt ind i hjørnet. Det skulle han have været. Vi ser, at han skal helt ind i hjørnet. Og han rammer en halv diamant fra, og det er så det, han mangler dernede, i at dem dø, kort nok. Det begynder at ligne starten af kampen, hvor de bare gik og dækkede hinanden af. Tødt snit på rød her, og så rundt. Det må han have spillet, Allan. Det må vi sige. Det er godt lavet. Til gengæld er det her simpelthen dårligt. Det er en helt oplagt bal.
Det eneste problem, han har, det er at undgå kontra. Og så får han ikke sørget for at lave den langt om. Det er skidt spillet. Ganske enkelt. Ja. Heller ikke det bedste, men altså det er ja, den kommer vist lidt for tyk på her, så bliver den for lang. Så vi er inde i en periode, hvor det er stillestand. Meget vanskelige baller til problematiske baller til begge parter. Spiller en kvart her fra rød. Ja, den var godt nok tynd, men den var der. Og lige ved ikke at blive lang nok. Det er rigtig godt lavet af Allan her. Masser af effekt. Se, går tyk på, og så masser af gennemførstød, så den bliver lang nok. Og så effekten, der kom, der virker ind i hjørnet. Det er rigtig godt lavet. Men som sagt, problemet er ganske enkelt for Allan, at der er for langt imellem de her flotte stød, han kan lave. For langt imellem til, at han kan følge med den absolute top, som Tony repræsenterer. Er også her fint, men stadigvæk. Altså, Tony har dobbelt så mange point som Allan. Det siger jo det hele. Ganske fint, men kan han finde noget fornuftigt her? Hvis han kan komme tyndt på her, og så få den lang nok. Det spørgsmål, han kan få den lang nok til, så kan den gå ned i banden her, og så ned til rød. Det kunne han. Det er glimrende. Glimrende spil af Allan her. Det eneste, han koncentrerer sig om her nærmest, det er at få den lang nok. Spiller på venstre side af hvid, og så vender rundt. Og spiller kort. Og han kommer alt for tyk på. Og se, han laver det nummer der igen med at sende hvid direkte ned i rød. Ja, for den var sådan set ikke for kort her. Den passede, men at han ikke sørger for at kontrollere hvid bedre her og spille den på sådan en måde, så den ikke ryger ned i rød, det skal han altså kunne. Se det meget bedre her. Helt uden problemer. Dubler kort bande. En kvart, hvor han trækker i ballen.
og helt perfekt. Og får skabt sig en god position også. Kvart mere. Det er jo klart, at de her kvarter, det er en vigtig del af spillet. Det er langt de fleste point, der bliver lavet af en eller anden form for kvart. Måske noget ligner 3/4 af alle point. Godt nok i forskellige udgaver, for eksempel som her, hvor han skal snit ultra fint, eller rettere sagt prøver på. Og ja, vi kunne se, at Allan siger undskyld, for han har faktisk knipset, fordi han troede også, den kom. Så jeg rammer papirtyndt, går ned under midten for at få masser af effekt, og se, hvor er det tæt på. Men det var så et eksempel på, at han, ligesom, han ville gerne spille kvarten, fordi det var det mest oplagte. Og så prøvede han ligesom at, nærmest meget typisk, at presse den til det aller yderste, og det kunne han så ikke. Også her en kvart. Og i og med de kvarter optræder så meget, så er det jo dem, man skal simpelthen kunne på fingrene. Og det kunne Allan så her. Spiller på tværs her. Meget fint lavet. Og det er bare ærgerligt for Allan, at løbet er kørt. Han kan umuligt nå op. Det er fuldstændig urealistisk, men det skal jo ikke forhindre ham i at få fyret et flot stød af. Men realistisk, altså vi er ude, hvor det eneste handler om for Allan, det er at pynte på resultatet. Ja, den kommer ikke helt. Og det er... En ting er, at der ikke er point, men det defensive lykkes heller ikke. Han kommer for tykt på hvid her, og det betyder, at han trækker den med ned, og det vil sige helt den defensive tanke, som vil være oplagt her, fordi muligheden for at score her er temmelig lille, altså sandsynligheden. Og lige på nøjagtigt på sådan en bald, hvor der er stor risiko for ikke at lave point, det er der, man ligesom automatisk siger, jamen så gør man så tilsvarende meget ud af at forsøge at dække af. Man kan sige, at økonomien er så et omvendt. Hvis der ligger en meget, meget sikker bal, så investerer man, hvis man kan komme afsted med det, meget energi på at give sig selv en god bal frem for at spille defensivt. Fordi man er så sikker på, eller føler sig så sikker på at lave point. Jeg spiller en flad kvart her fra gul. Der er jo ikke meget plads hernede. Men det er Tony bedøvende ligeglad med. Han laver den bare. Det er eminent spil, det her. Virkelig noget, der afslører, hvor dygtig han er.
Ja, jeg slipper for kontraen. Og der var så pointen. Det kunne vi ikke se herfra. Vi kan prøve at se her i gentagelsen. Vi ser, at dommeren han er rigtig vaks. Han kommer ud og kigger her. Og det var faktisk også næsten umuligt på replayen her at se, om der var point. Men det kunne dommeren se, at der var en lille fin berøring. Og det er lige præcis det, at det her det var faktisk rigtig, rigtig godt dommerarbejde. At han kunne forudse, at her var en mulighed for et tyndt snit. Og hvad han kunne se, at der var point. Hvor næsten alle andre i lokalet måske ikke kunne se det på grund af deres position. Det var hatten af for den gode dommer her. Ja, det er så det femte point lige pludselig med din serie. Også her, der ser vi også dommeren lige ud og holde øje med tingene, om der skulle være et fint snit. Den her gang var det så tykt på. Tony har tidligere kampen i starten lavet en serie på 7. Lidt længere henne, en serie på 8, og nu er han også i gang med en serie her. Altså, det er også en af forskellene på de to spillere, hvor Allan ikke på noget tidspunkt har lavet nogen som helst form for større serie. Også her, fint spil. Undgår kontra. Og det var så det 6. point. Men nu er det også lagt så helt forfærdeligt, begge baller. Altså både gul og rød ligger inde i vanden, og det ser rigtig svært ud. Ja, han får en kontra. Han skulle have kørt rundt på bordet. Og det er fordi, han er helt lukket her, og vinklen er forkert. Han prøver at undgå kontra, men det kan han ikke. Ja, Allan har haft nogle stykker af de her trækballer. Og problemet er her, at den er ikke hård nok. Man skal også lige åbne nok, men havde der været mere tempo, så havde han haft chancer. Her vil Tony køre rundt fra gul. Og så skal han spille helt ned i hjørnet. For den bliver kort nok. Og det gør han. Det er helt perfekt. Rigtig, rigtig godt spillet. Her kan vi tydeligt se, hvordan han kommer helt ind i hjørnet hernede. Helt ind. For det er den eneste måde, han kan få den kort nok, og så altså nå ud til rød. Det er svært, det her. Ja, måske. Det var svært at sige, om han spillede første eller anden gang. Altså om han ville to gange rundt om bordet. Det tror jeg egentlig, han ville. Han kom bare lidt for tykt på. Så skulle han her, der skulle han have ramt kort bande, og så taget den sidste tur ned til gul.
Ja, den er lidt problematisk her, fordi hvis han snitter naturligt, så risikerer han at rød render over i hvid. Ja, han vil jeg gå tyk på, men det går også fuldstændig grueligt galt. Og det var fordi han ikke kunne komme til at spille naturligt på den. Ja, man kan også se, at han er over sammen, men altså... Det er selvfølgelig også vanskeligt for Allan her, at han har for længst tabt kampen, og alligevel er han tvunget til at skulle spille videre, indtil Tony har nået sine 50 point. Det er ikke særlig morsomt at... Altså reelt at være håbløst bagud, og så skulle... tvinges til at spille kampen færdig, men sådan er vilkårene jo. En god kvart her. Jeg tager ikke lige midt på gul. Det er så kontrolleret. Mangler 4 point. Der kunne godt ligge et her. Hold op, han kom helt ned i hjørnet. Kan han komme fri af gul? Ja. Ja, han vinker lige der. Det var vigtigt lige at få med, fordi der var et element af held. Han kommer ned og rammer helt ned i hjørnet her. Det tror jeg ikke var meningen. Jeg tror, at meningen var, at han herfra skulle ramme direkte på rød. Og i stedet for, så bliver den faktisk noget for lang. Kommer så ned bagfra. Ja, der kan vi se, hvordan han lige vinker med hånden. Det betyder, at ja, han anerkender, at det var lidt heldigt. Svært til sænke tynd på rød. Og så skal den blive rigtig mægtig lang her. Det gør den ikke. Mangler simpelthen noget effekt, eller også mere sandsynligt, at han kommer for tykt på den røde. Kommer ikke langt nok ned i hjørnet. Ja, næsten slående eksempel på forskellen på de to spillere. Sådan en her ville Tony efter alt sandsynligt have lavet. Og Allan han brænder den. Og det er derfor, der står kun 21 ved Allan og 47 ved Tony. God valg til Tony. Også sikkert lavet og giver sig selv en god bal. Rigtig godt eksempel på, hvordan det her med at trille den rundt og så lige ramme blødt og behageligt på den sidste bal. Det er ofte giver rigtig gode muligheder for at fortsætte hans en god kvart. Og som vi lige omtalte, se hvor sikkert det her det er lavet til forskel fra Allan, der brændte en oplagt kvart. Og så er der faktisk masse point her. Så er det lidt at kigge på den, for det er også en oplagt kvart, men der er ikke ret meget plads over ved gul. Så den kigger han rigtig, rigtig godt ud her. Og den er der. Og dermed har Tony opnået sine 50 point i flotte 30 indgange. Helt fantastisk. Men nu er det sådan, at Allan har et efterstød.
fordi Tony lagde ud, og de to spillere, når man spiller til distance, som det hedder, så skal de have lige mange indgange, så alle han får lov til at pynte på resultatet, fordi en sag på 29 for at spille uafgjort, det er helt uden for realiteternes verden. Men han får lavet udlægge. Han har en enkelt lille bitte fordel her, hvad skal man sige, i sin proces med at pynte på resultatet. Det er, at her skal han lige pludselig ikke bekymre sig om at lægge dårligt op til modstanderen, fordi der er jo kun ham selv. Og i samme øjeblik kan han ikke score mere, så er kampen forbi. Også ganske fint. Sørger for, bruger også masser af kræfter på, simpelthen for at få den lang nok. Og her et eksempel, der var en mulighed for at spille kvart fra hvid, det går han væk fra, fordi det er en... ikke stærkt nok til, så spiller han sådan en svær en her. Og det gør han rigtig, rigtig godt. Meget fornemt spil af Allen. Men det er interessant. Den her, den er rigtig svær. Det ligger helt forfærdeligt. At han går væk fra kvarten. Det er lidt sigende. Men den spiller han så her. Den er selvfølgelig ubehagelig, fordi hvid ligger inde i banden. Det gør det ikke nemmere. Ja, og så hoppe kæden af. Pænt tak for kampen. Fantastisk præstation af Tony Carlsen med gennemsnit på næsten 1,7. Og Allan Lys noget under vanlig standard, men altså, han fik også en hård medfart i form af, at oplæggene bestemt ikke var nogen foræring fra Tony Carlsen, så det lykkedes faktisk for Tony Carlsen både at spille offensivt og defensivt på én gang. Og det må vi sige, det var en meget, meget professionel indsats af Tony Carlsen.